Altså man skal jo vælge naturvidenskab her på UTG, hvis man for det første brænder for det, men også hvis man gerne vil have et godt grundlag, når man skal videre. Man vil gerne fordybe sig i det, man vil gerne have muligheden for at få noget ekstra ud over for eksempel bare biologi. Når man bliver præsenteret på HTX, synes jeg tit, man tænker, så skal man være ingeniør. Det tænkte jeg også, da jeg kom. Men allerede nu kan jeg godt se, altså det er jo en ud af mange muligheder, der er. Det er lidt noget råd at få det til at hænge sammen her. Stort set hele min klasse, de vil gerne være læge. Det er også en mulighed, men der er også bare så meget andet. Altså for eksempel inden for biologi, der kan man læse biomedicin, som jeg gerne vil, eller man kan blive farmaceut, eller bare læse kemi. Der bliver ligesom åbnet sådan en dør op for rigtig mange muligheder, hvor man får også rigtig meget kendskab til, hvad kan man blive bagefter. Når man kommer fra folkeskolen og skal over på gymnasiet, så synes jeg ikke, man havde super meget viden med. Man havde en idé om, hvad det var, men efter man sådan startet, og for ligesom begynder at forklare en, prøv at du kan faktisk så meget. Altså, der er så meget mere end den ene ting, du tænker. Præcis. Man får bare rigtig meget med, som man kan bruge, og man får et solidt grundlag. Der er rigtig stor fokus på store afleveringer. I mange af de her naturvidenskabelige fag, så er det meget gruppeafleveringer, fordi så har man arbejdet sammen i en gruppe i laboratoriet, og så skriver man ligesom rapporten i gruppen. Så på den måde, så føles det bare ikke som så stor en byrde. Lærerne er også gode til at motivere en til, til at man ligesom skal yde det mere. Altså man får lyst til det, i stedet for at tænke, det er noget, jeg skal, så tænke, det er faktisk noget, jeg vil. Ja. Og det er ligesom, de er gode til at gøre tingene spændende, så man ligesom, meget. Det mål, man brænder for, altså det kommer man, altså de hjælper en godt på vej imod det. En nørd er jo noget, der sådan specialiserer sig i en ting. Det er jo ikke nødvendigvis, som man tænker, en, der sidder foran computeren. Nej, på ingen måde. Altså, jeg er super meget nørd. Der er plads til alle, altså alle de kan finde en nørdeven. Der er altid en, der lige har præcis samme interesse som dig, altså.